Odense Universitetshospital her igen på Bornholm. Vi er her sammen med SDU, i øvrigt det eneste universitetshospital, der er sammen direkte med et universitet, og det er jo også fremtiden. Det er ufatteligt vigtigt, at vi er her. Vi er formidlere mellem politikere og befolkning, mellem teknikere og befolkning, og det er meget væsentligt, at alle forstår, at det vi gør, det er noget, vi gør for patienterne. Det er patienten først. Interessant at deltage på Folkemødet sammen med OH og SIMP, fordi det er en signalværdi omkring vores stærke samarbejde. Vi vil gerne over for både kommende studerende, samarbejdspartnere og andre aktører illustrere, hvad det er et stærkt samarbejde fundament, vi har i OH, hvad er muligheder det giver for kommende studerende og uddannelser.